Har I glæder jer til at komme ud i skoven? Ja! Yeah! Roskilde Naturvidenskabsfestival, det handler om at få alle ud og opleve naturen, sådan så at vi finder ud af, hvilket skatkammer det er af viden, men også lige får den der respekt for, at det her, det er en jord, som vi skal passe på, for det er der, vi lever i. En ting er, at de lærer en masse om de her dyr. De arbejder også helt vildt godt sammen. Og det er der faktisk rigtig mange af dem, der siger, at det er bedre, når vi er to, og vi arbejder sammen om det her. Det synes jeg er rigtig, rigtig dejligt at se og høre. Naturvidenskabsfestivalen er jo en fantastisk mulighed for, at vi kan få noget godt samarbejde mellem folkeskoler og ungdomsuddannelser i Roskilde. Så gør jeg det, at jeg går ind, og så smitter jeg en af dem med den her forfærdelige sygdom. Så jeg tager ham med. Og så bliver han våd, og så spreder det sig ud til alle de andre. Det, jeg synes er vigtigt inden for naturvidenskab, det er at få vagt børnene og de unges nysgerrighed over, hvordan verden er indrettet. Det er så vigtigt, og det er så spændende, om noget er hårdt eller blødt, og hvad naturen er lavet af, og hvad verden er lavet af, hvad det er, vi gør ved den. Vi er i en situation med vores klode og med vores hverdag, hvor naturvidenskab har en kæmpe stor betydning. Jeg tror næsten, at jeg selv ville læse naturvidenskab, hvis jeg skulle starte forfra i dag. Men når det kommer op igen, så ligger de så bare ud i siden her, og så kan det sagtens passere på bil. Vi er rigtig, rigtig glade for alle de børn, alle de unge mennesker, der kommer ud på vores skoler og ser, hvordan det er, at vi driver naturvidenskab ude på skolerne. Vi har det sådan, at det er elever fra ungdomsuddannelserne, der underviser børnene i folkeskolerne ude på ungdomsuddannelserne. Så vi kan bare sige tillykke til os alle sammen. Det er et fantastisk projekt. Den er god. Virker den? Ja, det tror jeg. Når solens lys den rammer vores atmosfære. Skal vi ikke lige give min hånd? Det er super fedt, det der. Mathias. Hvordan går det? Tak til alle samarbejdspartnerne. Det er jer, der gør det her sejt. Er du klar? Ja.